Piger og drenge, Arsenal-fans, fodboldfans, jeg synes, vi skal gøre det. Vi skal have en ordentlig start på Arsenal-sæsonen, ikke? Vi er nødt til at gøre noget. Tjek her. Jeg er nødt til at have mig en top-angriber. Og jeg tænker, de næste 2 år i hvert fald, ikke? Der kan Suarez gå ind og være så vild. Er det dyr? Men for satan var han også god. Sådan. Han er købt. Vi går videre. Og lad os prøve at se. Hvis ikke jeg tager fejl. Så indkommer han til klubben. For satan. Du skriver bare lige under der, Suarez. Sådan. To the Gunners. Så har vi sgu Suarez i klubben. Hold da kæft. Fedt. Nej, og endelig får jeg et offer på Santi Cazorla. 32 år tror jeg han er. Han skal bare sælges. 12,5 millioner. Farvel Santi. Det er overpriced altså. Men det er fint med mig. Jeg får 12,5 mil i kassen. Så, see ya. Jeg elsker altid det der med transfermarkedet. Det er så fedt altså. Sådan at købe og sælge spil og scoute og alt muligt. Lad os prøve at se her. Jeg har sat gang i lidt mere. Her. Okay, nogen vil købe Chamberlain, Indy, ja, mig har lige købt, Courtois har jeg også lige fået sådan, Coquelin, det er fint, ham skal jeg bare have med, jeg bruger ham aldrig, og så Inders store midtbanespiller, ham er jeg satme også interesseret i, om jeg kan få til klubben, men lad os prøve at se her, okay, ham med det, Courtois 20 millioner, jamen, det gider jeg jo ikke, jeg skal ikke af med ham alligevel, det er bare, skrid, se jer, hvad har vi ellers, ja, vi kan lige så godt lukke dem der også egentlig. Det var ikke meget, de ville give for ham. Han er alligevel kun 25 eller sådan noget. Han er ikke helt dårlig. Jeg prøver lige at se, om ikke, jeg ved, om ikke jeg kan få lidt mere for ham. Og det er fint nok. 90% chance for, hvis de giver lidt mere, så... Chamberlain, glem det. Oxlade, ham kan jeg fandme godt lige at bruge. Gibbs. Det er lige før, man skulle sælge Kieran Gibbs, var. Han er kun min backup, jo. Og jeg må lige prøve at se. Jeg kan sgu ikke huske, hvor god er han. Altså, han er jo egentlig kun min backup. Jeg bruger ham ikke så... det var ikke han. Jeg bruger ham ikke så tit igen. Og derfor så kunne det måske være fedt bare, så kunne jeg købe en ung venstreback i stedet for. Og have liggende på den plads, der jo sådan set. Og så bare sælge ham og få en god skilling i kassen. Jeg skal se, hvor gammel han er. Jeg er der, 27. Jeg har ikke rigtig andre som friend. Men 27 er han, ikke? Så er det også på... Skal jeg ikke sælge ham, altså... Jeg kan få nogen, der er så meget coolere, tror jeg. Vi prøver. Lad os se. Går vi sgu ind. Der. 11,8. Jeg prøver at se, om jeg kan få lidt mere for ham. Ja, der er en god chance for, at de alligevel vil give lidt mere. Vi prøver sgu. Fordi han er også sådan en, han er alligevel sejr her, ikke? Så vi gemmer den lige. Farvel med dem her. Kommer jeg ikke til at bruge. Slet ikke nu, hvor jeg har. Ja, indeed, det kan I godt glemme. Men nu hvor den der, den lader vi skulle lige stå åben, tror jeg. Det peger også åben. Balotelli. De vil have flere penge for Balotelli. Det gider vi ikke. Farvel. Lad os se, hvad de siger til det. Og det var ikke meget ekstra, de ville give for ham. 500.000 mere. For Gibbs. Okay, vent. 500.000. Det edder mig ikke meget, altså. Skal vi ikke bare sælge ham? Gibbs vil de alligevel give 2,1 mil mere for. Det er jo godt. Han ryger. Se Gibbs. Så skal vi ud og have fundet en ung venstreback. Det bliver fedt. Coquelin. 3,7. Ja, fuck det. Han ryger. Se jer. Lad os prøve at tjekke, om vi kan finde en eller anden fantastisk venstreback så. Jeg tænker, han må gerne være en ung backup, fordi jeg har jo sådan set... jeg har jo allerede Geyer liggende derude, ikke også? Så det kunne godt være en eller anden ung backup. 2.454 søgeresultat, når det bare er venstreback. Lad os prøve at tage en, der er ung. Så han skal ikke være sådan ældre end max 25, ikke? Overall rating. Han må godt være... Han må sgu godt være sådan deroppe. 77 måske, så er der nogle stykker. Skal vi prøve at se, hvad den kommer med. Okay, den viser så også bare alle, der kan spille. Alle, der kan spille de positioner. Fordi prøv at se, der kommer en masse CB'er her også. Her har vi nogle af dem. Ja, okay.
bare den bedste bakke i hele spillet. Vi kan også prøve at, vi kan også prøve at rangere efter, hvor gode de er. Sådan der. Se, så har vi nemlig Alaba som nummer 1. Hvem har vi her? Rodriguez fra Wolfsburg. Han er jo sådan en, der skal ind og have førstepladsen, ikke? Eller førsteholdspladsen. Rui. Santon. Ved du hvad, de er lige for gamle, dem der alligevel, ikke? 25. Men det... Fordi det er næsten, det er sgu førsteholdsspillere alle sammen, ikke? Vil jeg næsten sige. Der har vi jo Gaia, min mand. 21 år gammel, 81. Og prøv at se, that speed, that speed. Ja, okay. Så det er Gaias stats til venstre. Så lad os prøve at se der. Hvad siger I til det, YouTube? Han virker til at være mere... han virker til at være lidt mere offensiv, måske. Tænker jeg, fordi han har sådan lidt mere... han er bedre i finishes og place kicking og sådan noget der, ikke? Så der er nogle ting der, header er han bedre til. Så Diaz, det kunne måske være meget spændende. Og så se, om han udvikler sig, ikke? Han er, hvad var han, 21 år i brasilianer nu. Så det er jo ikke helt dårligt at 77. Han kunne jo godt gå hen og blive. Han er også venstre fodet. Så var der ham Saunders. Ham synes jeg så ikke. Han minder alt for meget om Sylla. 1,80. 22 år gammel. Interesting. Lidt andre styrker også igen. Bedre i header, bedre i ball winning, bedre i kicking power. Okay, okay, okay. Åh nej, transfervinduet er ved at være slut. Hvad? Kalder I, det var sgu da årets joke, den der, de vil have Hector Bellerin. Det får de ikke. Fuck man, YouTube, jeg går lidt i panik nu her, fordi nu er det så ved at være sidste chance, hvis jeg skal have lavet et eller andet, hvis jeg skal have lavet en eller anden fed handel. 7,8 millioner for Sylla. Hvad siger YouTube? Skal vi give 7,8 millioner for en, for en venstre bak? Back up. Skal vi ikke gøre det? Han er jo sej. Let's do it. Yes, lad os få ham. Campbell, så vil de give 7,2 for ham, så hvis jeg sælger ham, jamen så har jeg rent faktisk bare fået til Sylla, og så kan jeg gå ud og købe en eller anden sej spiller mere. Shit, den er svær, men vi gør det fandme. Farvel Campbell. Shit, jeg laver om på det hold her. Jeg håber eddermame ikke, jeg får det hele til at brænde sammen. Se, spørgsmålet er så, om vi skal gå efter ham, fordi nu har vi solgt Campbell til at ligge derude på kanten, ikke? Så burde vi egentlig købe unge Coman i stedet for Coman. og så få ham til den plads der, så tager vi sgu den. Sådan der. Shit, man, YouTube. Der skete lige lidt ændringer på det her hold. Sådan der, så har vi Sylla, venstrebakken. og så har vi fået Coman også til at ligge derovre og afløse på venstre. I am very happy about this. YouTube, jeg var lige inde og kigge min pengebeholdning, og jeg har stadig en ordentlig pose penge til indkøb. Og jeg overvejer så meget, om jeg skal købe en profilspiller mere, og jeg er virkelig, virkelig i tvivl om, hvem det skal være. jeg har kigget her, prøv at se, 30,9 millioner, jeg har råd til ham. Jeg har 33 millioner, så jeg har råd til Pogba, og han kunne eddermame være en fed stabilitet her på den midtbane, tænker jeg. En anden kunne jo så være Depay, som jeg kunne give 18,8 for. Men jeg synes bare, at jeg har så mange dygtige offensive spillere lige nu, at jeg føler bare ikke, at Depay måske er den rigtige. Men jeg har jo også mange midtbanespillere, men prøv lige at se Pogba. Skal vi tage ham? Skal vi fucking købe ham? Shit, man. Jeg ved ikke, om jeg får råd mod i det værste lort med det her hold. Vi gør det. Fuck det. YOLO! Vi skal spille den første kamp mod Newcastle, og jeg glæder mig så meget til at smække mit hold op nu. Damn! Således tror jeg, hold kommer til at se ud. Suarez og Welbeck op foran lige nu. Sanchez, Walcott på kanterne. Pogba, Ramsey nede på midten.
Gaia, Varane, Zuma og Hector Bellerin ned bagved. Courtois på mål. Øj, hvor er jeg spændt på den første kamp, YouTube. Så kører vi. Nej, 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 nej. Den hopper du så meget på. Kom så. Zuma. Hector Bellerin, var det godt. Vi skal lige have ro på her i forsvaret. Det der, det virkede ikke super sikkert, vil jeg sige. Kom så, Hector. Hector! Indover! Nej, Gaia! Hvor er det godt reddet. Jeg synes godt, man kan mærke, at holdet er ikke lige spillet sammen endnu. Vi skal lige... Kom så, Suarez! Suarez, man! Sådan, det er derfor, jeg har købt ham! Hold kæft, hvor er det godt, Luis! Yes! Prøv lige at se, det er sådan en mand, der kan gå ind og gøre en forskel. Det der er vanvittigt. Ej, hvor er det lækkert. Vi kører op ad kanten der. Det lader til... prøv at se lige ind imellem der. Og han er alene med hvad? 6 spillere. Og så hakker han. For satan, hvor han hakker. Smukt, Suarez. Smukt. Gaia, ham skal du ud til. Vernon Anita. Nej! Courtois. Mand, hvor er det godt taget, Courtois. Fy for savren der. Jeg synes godt nok, mit forsvar det sejler lige nu. Sejler. De må ikke komme igennem til sådan noget der. Godt, Courtois. Nej, YouTube, nej, hvor er det irriterende. For satan, pis. Det er Zuma igen, der ikke kommer op. Jeg er kraftet med at snart sælge den mand, altså. Fuck, jeg synes nogle gange, han koster. Det kan ikke passe med hans stats, altså. Okay, det blev 1-1 her ved halvleg, folkens. Vi må prøve at kæmpe videre. Se, hvad det kan blive til. Jeg troede, der var offside. Er der ikke offside? Alexis. Hvor er det dejligt. Jeg var sikker på, at der var offside. Jeg reagerede slet ikke på det. For satan. Men den så offside ud. Men okay, fint. Alexis sætter den stille og roligt helt over i det modsatte hjørne. Smuk 2-1. Sådan. Dejligt at se. Var det Ramsey, der lagde op til den? For satan, han er svær at holde styr på, Wijnaldum. Jeg får ham lige pareret der, men han er simpelthen så hurtig på benene, og han er ikke bange for at skyde udefra heller. Fuj, her, han er farlig. Kom så, Ramsey. Du holder styr på ham. Smukt. Kom nu, Suarez! Kom nu forbi, Suarez! Kom så, Suarez! Suarez! Se der, han... Altså, jeg synes ikke, han har lavet overdrevet meget i kampen, men han skal fandme heller ikke have mange skridt, før han laver et hook, altså. Satans. Kom så, Hesse! Hesse får altså kæmpet sig rigtig godt til den derude for at lave det lækker skud. Han er hurtig på mig der. Hjem, boys, kom.
Yes, 2-1 sejr til Arsenal. Første sejr over Newcastle. Lidt hård kamp, men vi kørte den hjem dejligt for satan. Vi stopper her for nu. Tak fordi I kiggede med i det her første afsnit efter sæsonafslutningen i den nye start. Vi ses.